Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg lave sådan noget, hvor jeg har fået nogle spørgsmål. Og så vil jeg så gerne, så læser jeg dem så op, så svarer jeg på dem. Så lad os bare til at komme i gang. Og husk at smide et like. Og skriv i kommentaren, hvis der er altså noget, I skal spørge om. Og det er alle sammen for min far, og jeg kan bare lige sige, der er 4, fordi han kunne ikke sådan lige finde på flere, så det var lidt Så det bliver en kort video i dag, og lad os bare til at komme i gang. Hvad hedder du? Det er sådan et åndssvagt spørgsmål, far. Hvad sker der lige for dig? Okay, jeg kan bare sige, at min far, han er lidt kugeluk. Og så, ja, jeg siger det bare lige ud. Jeg hedder Cornelia, og så går jeg bare videre til næste spørgsmål. Er du 8 år? Nej, det er jeg så ikke. Det er jeg overhovedet ikke. Jeg er nemlig 9, så det var forkert. Og det næste spørgsmål, og det anden sidste spørgsmål, hedder, hvad elsker du? Altså, jeg elsker for det meste fodbold, og ja, jeg elsker rigtig mange ting. Jeg elsker min gamle katte, jeg elsker min familie, jeg elsker alt. Og så elsker jeg også mine friends, altså mine venner, og alt det der. Og så er der også rigtig mange ting, og hvis I gerne vil vide flere ting, så smid lige et like og kig ned i beskrivelsesboksen og skriv en kommentar. Så lad os bare komme til det sidste spørgsmål. Hygger I jer alle sammen? Ja, for det meste hygger jeg mig for meget over min far, og nogle gange ikke, fordi han er pisseirriterende nogle gange. Så yeah. Det var så det for den her video, og jeg vil bare spørge, om I gerne vil smide like, og så er I søde. Og hvis der er noget, I skal spørge om, så skriv det i kommentarboksen, kan man sige det. Og ja, det var alt for den her video, og vi ses i min anden video. Og hvis jeg kommer over 15.000 like, så laver jeg en næste anden video der. Så hej.